os dem, der sælger turene. Og ellers er der altså her forrest, der har vi Johannes, og Johannes han kører den her Prodan-racer, han faktisk selv har bygget ud af alle mulige biler, tror jeg det er, men mest af alt er det her BMW, der er at få, og Prodan-bilen der. Tid til sidelæns for skifte dæk. Ja, men
til at køre lidt tættere, så kan det blive rigtigt. Nu skal du køre ned her. For helvede. Yeah.
så vidste, hvis vi vidste, så kunne vi godt komme på klatter. Det er fandme lejligt. Jeg tænker sgu, at han spiller sport under water. Altså, jeg tænker, det er de nye omkomne. De er helt lige på deres store idol, Mike Jensen herovre. Et godt gør over til hele Kutnes. Skal vi lige se, om vi kan få dem til at trække lidt op på baghjulet? Ham i Pink Lady derovre, han prøver virkelig. Jamen, der er han. Jamen, jeg har altid undret mig over, at de der skuder, de siger wap, wap, wap. Er det fordi skabet er slapt, eller hvad? Eller? Er der ikke stramt gaskabel på? Så vildt det der. Det er overhovedet kan lade sig gøre, at man gør sådan der. Wow, der var den lige ved at få fat. Så I det? Det er ikke noget, man bare skal gøre, fordi man tænker, at jeg skal da godt lige klemme ud af min motorcykel. Det kan man ikke. Det er slet ikke muligt, fordi den er vanvittig fin, den her. Og hans balanceevne er helt ud over det normale. Så er den nok bedre i søen. Sådan der. Stik ham lige en hånd. Han skal kunne se jer. Det er der vigtigt. Sådan der. Så tilsætter vi ordentligt på motorcyklen. Og jeg ved, at han gør ligesom en
skubbe den ud.